Hej søde elever. Vi skal til næste lektion lave saucer, og vi skal lave 4 forskellige slags. Vi skal lave en opbagssovs, og vi skal lave en skysovs med reduktion, og så skal vi lave en kold sovs, og vi skal lave en ægte sovs. Den første sovs, I skal lave, det er en bechamelsauce, og der får I en opskrift sendt til jer, ligger ude på BrugerWeb. Og den næste sovs, det er en rødvinssauce, en skysovs, en reduktionssauce. Og der skal I overveje, hvad for en ret, som den her sovs skal indgå i. Den næste sovs, I skal lave, det er en kold sovs, en mayonnaise. Og der skal I selv finde opskrift på nettet. Og mens I er på nettet, så skal I undersøge, hvad det er, i æggeblommerne, der gør, at mayonnaisen bliver en stabil sovs. Den sidste sovs, I skal lave, det er en ægte sovs, det er en hollandaise, og den finder I selv opskriften til. I skal samtidig også finde ud af, hvad en hollandaise bliver brugt til, og hvordan en hollandaise kan bruges til andre ting. Samtidig skal I overveje, hvad der er sundt og usundt ved en hollandaise sovs. Og til de af jer, som kommer helt derhen, så skal I også forholde jer kritisk til det sundhedsmæssige perspektiv og udvikle et sundere alternativ. Til forberedelsen der skal I bruge en gryde. I skal bruge et piskeris. I skal bruge et spækbræt. I skal bruge en kniv. I skal bruge en kop kaffe. En toiletrulle. Og en ørn af frit valg. Jeg glæder mig til at se jer i morgen. Hej.